dårlig intro. Han siger, lollipop. Yeah. Jeg skulle lave en video, fordi du lavede en til mig. Så jeg rigtig godt kunne lide. Yeah. Okay. Lad os begynde. Første spørgsmål. Er vi gode venner? Fucking ja, yeah, det er vi sgu. Ja, yeah. Hvad er vi da? Vi er rigtig gode venner. Vi elsker dig. Andet spørgsmål. Hvad vil jeg kalde dig? Silje? Eller Lollipop? Eller Nico-chan? Er jeg sikker endnu? De to. Men jeg kan ikke sikre min tredje. Tre spørgsmål. Hvis jeg skulle beskrive dig med tre ord, hvad skulle det så være? Smuk. Bedårende. Tre. Mega sjov. Ja. Yeah. Yes, har vi kysset? Nej. Men jeg kunne godt finde på det. Bortset fra nu, Stefan og Philip kigger. Det skal vi ikke så. Væk mere. Femte spørgsmål. Har vi krammet? Ja. Og jeg kunne virkelig godt lide det, at komme og skrække mig fast, gennem sådan. Med de kram. Ja, yeah, det var sjovt. Totalt. Men vi fandt ud af, at du var højere end mig. Med sig selv på spørgsmål 6. Har jeg været over hos dig, eller har du været over hos mig? Nej. Men jeg tager over til mig på et tidspunkt. Ja, herovre. Kom her. Sygt spørgsmål. Noget specielt, jeg vil sige om dig. Du er enestående, du er nuttet, du er cute, du er kawaii, du er alt i en og samme person. Det er så snud. Jeg er Michelle. Men jeg elsker dig. Mm-hmm. 18. spørgsmål. Og sidste. Synes jeg, din kommentar om dig selv og Stefan? Ja, okay. Ja, yeah, det var faktisk den bedste, synes jeg. En af dem i hvert fald. Der er også en af dem, der er også god. Så. Ja. Yeah. Vi smutter. Farvel.